men Lasse vælger, hvad han vil. Er det den? Ja, det er så. Ja, så alle kan det. Ikke noget, jeg spiller. Det kan jeg ikke forstå, Lasse. Det kan ikke forstå. Græder nu, den kan jeg jo. Det er ikke rigtigt. Det er ikke rigtigt. Vi må, eller min nabo, den spiller min episode til folkeskole. Ude i haven. Det er bare, du klarer. Jamen, det er jo rent Kåre Norge, det der. Jeg vil godt høre Dire Straits med... Altså, jeg tror, at jeg er ikke hører nogen derfra. Ja, jamen glemmer det. Ja, kæmper. Hvor vi gør den? Jeg vil gerne høre cocaine med et glas. Eller et glas med cocaine. Jeg kan også Jo, han er varm, jo! Det er meget standard-nummer. Ja. Altså, du skal også tømme til, Lasse. Det er jeg ikke lade på Insta. Jeg har aldrig hørt det der. Det er fingerspil. Hun har aldrig hørt det. Og du får igen der rødvinsflasker og ølflasker. Jo. Det er godt kamera, det her. Det kan se igennem. Og det kom så fra Jes. Så er andre jo det. Ja, skidt national nu, ikke? Jeg har godt hørt Metallica. Jeg er Dragon Force. Nå, det er smager du træk det her. Jakob Dragon Force. Du gerne spille. Ja. Nej, men det er verdens hurtigste guitarist. Nu er vi jo bestemt de fleste gange, vi har... Jeg har ikke noget Kim Larsen, altså. Hvordan undervisningen er, og hvad vi skal lære. Vi skal have noget, vi kan finde med på. Og hvornår vi skal hjem. Ej, det godt. Kan du så... Hvad er det, Valborg? Hvad er det, du ikke? Jeg skal lige have startet korten. Ej, du giver bare gas med et eller andet, du kan. Så kommer der bød så. Nej, det gør der ikke. Så kommer brasiliansk musik. Det er jo Ja, det er fint. Jo, vi kan jo Ring of Fire, mand. Hvad for en? Ring of Fire med Johnny Cash. Nej. Johnny Cash, Ring of Fire. Er det med den genre, der spiller? Ja, det er primært brasiliansk klassisk musik. Kom med det! Ja, det er noget af det. Kan du slå trækmål? De er fandme helt stille. Ja. Fordi jeg kan ikke koncentrere mig. Jeg kan ikke lukke det væk. Andre var sådan en lille signaler, så det er det.
Konen gjorde ikke det. Hvad siger du? Det er helt vildt, når du gør det der konen. Skål! Gælder mig ud.